もう好き、もう好き。Guys, もう好き、もう好き。Jo, det tror jeg. Han er meget sur. Meget sur. Hold nu op. Nå, Peter. Igen. Jeg håber, at det kommer hjem med mig. Jeg håber. Det er en fin fisk. Rigtig fin fisk. Rigtig fin fisk. Rigtig fin fisk. Hold nu kæft med en fin. Jeg kunne ikke gøre noget. Rolig, rolig, rolig. Rolig. Rolig nu. Ja, en fin fisk. En fin fisk. Yes! Yoo-hoo! Woo-hoo! Fin fisk! Rigtig fin fisk! Yoo-hoo! Yes! Yes, man! Yoo-hoo! Ja? Fin, hva? Rolig, rolig, rolig! Rolig nu. Hold nu op, mand. Hold nu op. Kom, kom. Rolig for fanden. Oh, ja. Fin fisk. Yes. Yes. Juhu. Kan vi kigge hvor lang her det? Rigtig fin fisk. Altså. Ikke noget særlig stor, men. Altså. Der. Åh, der er fjærs. Nå. Nu må vi godt hjem. Vi ses.